Jeg prøvede lige sådan en bycykel der forleden. Først var jeg meget imod det der med, jeg kunne godt lide de gamle der med pladehjulene og ja. Men så tænker jeg endelig, at okay, fint nok. Jeg må prøve den der. Det passer meget godt med, at man skulle hjem fra byen sammen med en body. Og så lavede en af de der elektriske banditter der. Hold da op, mand. Det er da som at køre på en lille scooter. Det var fantastisk. 25 kroner, så tror jeg, man havde den en time eller sådan noget. Og så kunne jeg sætte den lige henne ved Forum, som er tæt på, hvor jeg bor. Bam! Nemmeste. Mand. Jeg har selvfølgelig glemt min mobil. Jeg glemmer altid et eller andet. Det er hver gang jeg går ud fra min dør derhjemme, der kan jeg være 100% sikker på, at der er et eller andet, jeg har glemt. Det kan være nøglen, det kan være pungen, det kan være mobilen, you name it. Det skal nok blive glemt. Det er typisk, når man når helt ned fra anden sag, ned på gaden, har gået 10 meter, så finder man ud af, nå ja, måske skulle jeg lige have haft mine nøgler med i dag. Ja, det må jeg ikke. Tis. Jeg må ikke tage til højre. Nå, tager bare til venstre. Alligevel meget hellere til venstre. Så tager jeg bare til højre. Det må jeg heller ikke. Sat. Jeg skal tanke. Pro tip nummer 1. Kør hen til en stander. Hvad med den her? Super duper. Og så er det så skide smart. Nøglen passer i dækslet. Nogle gange i hvert fald. Sådan. Nemt. Pro tip 3. Sørg for at penge på kortet. Jeg skal ikke have jeres donuts, kanelsnegl, bilvask eller hvad det var. Nå, det spurgte den ikke engang om. Der kom den. Nej, jeg skal ikke have noget. Start. Pro tip 4. Just fire that bad boy up. Jeg skal have 100 liter. Så kan man lige tricken, at den klikker jo for smart, for den stopper selv. Men så løfter man bare lige. Det er en lifehack. Kan det lige være lidt mere. Klik, klik, klik. Man skubber ned på dækset og ikke med nøglen. Fordi hvis du gør med nøglen, så en eller anden dag, så siger det smæk, og så knækker den sgu. Pro tip 4. Husk dine handsker. Hold kæft, mand. Ja, det var meget apropos med, at jeg glemmer det hele. Vi skal lige have en føler på Østerbro. Jeg bor selv på Frederiksberg, men Østerbro har lidt samme ry, det der med, at der sker sgu ikke så meget. Folk bor der kun, hvis de er over middelrige og har en hund, homoseksuel og ikke laver noget som helst andet end at læse bøger og drikke café latte. Så skulle der en lidt mere charme til det. Frederiksberg synes jeg er røvlækkert. Tosset med det. Jo, selvfølgelig. Så er der sker ikke så meget, som hvis du boede lige på Elmegade. Jeg tror mange, der bor inde i Indre By eller noget, vil lukke vinduerne, når der var larm i gaden. Men jeg åbner det lige, når der er lidt fest. Fordi der sker ikke så meget. Så når der endelig er lidt gang i gaderne, så synes jeg sgu, det er meget rart. Señorita Burgasol. Woo! Så snart solen skinner, alle fortovscaféer er fuldstændig proppet, og der bliver slynget is indenbords, som jeg aldrig set før. Desværre ikke en glæde, der er til stede meget mere end 2 måneder om året, vil jeg sige. Se hvor hyggeligt det er. Ja, det er jo ikke gadefesterne, der er det vrimler med her, men det er sgu da meget hyggeligt. Nå. Vi kan ikke filme uendeligheder, selvom det kunne være hyggeligt. I was banging 7 gram rocks, that's how I roll. Winning, I had 1 gear, go, epic. Winning, Are you bipolar? I'm by winning, win here, win there, win, everywhere, winner, absolute victory everywhere, winner, I'm on a quest.